Lynnyheder. I går skete en forfærdelig hændelse. En mand blev slået ihjel under en bilulykke, da en edderkop kravlede ind i hans bil og satte sig på ham. Vi har sendt en reporter ud til gerningsstedet. Jeg står her på gerningsstedet på Klampenborgvej mod Klampenborg, hvor denne grusomme ulykke fandt sted i går. Der sad en edderkop i en mands vindue, hvor efter edderkoppen faldt ned i hans skød, og derefter gik han i panik, og derfor kørte han galt. Jeg står her med Henning Svensson, som var øjenvidne. Ja, altså, det er fuldstændig sindssygt, ikke? Jeg starter med at høre det. Der er kæmpe brækker, boom! Og det er så mærker, så lufter du. Så tænker jeg, at man efter noget hjælp. Så jeg lover alt, hvad jeg kan. Men det tror jeg ikke kunne mig. Når vi går i slow motion. Nej. Så tænker jeg må hjælpe. Så ringer jeg til politi. Politi! Og så tænker jeg, nej. Jeg åbner bagagerum og tager en blokfabrik frem. Jeg tror det nok nu. Tilbage til studiet. Tak til Ulla. Det var alt for denne gang. På gensyn. Hej og velkommen til Kornords Lynnyheder. I går skete en forfærdelig hændelse. En mand blev slået ihjel under en bilulykke, da en edderkop kravlede ind i hans bil og satte sig på ham. Vi har sendt en reporter ud til gerningsstedet.